Mau, mau, mama, willy, who, willy, DC. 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 Willy, willy, DC, mama, shake your body, mama. Det vi har lavet i dag, det er at øve os i at danse og synge. Og selv at finde på, mens vi gør det. Jeg synes, det er, man kan sige, at musik, som vi har det her med mig, er jo meget kreativitet i praksis. Altså, det er jo, i musikken har man improvisationen, og det er jo det samme, man gør, hvis man skal få idéer eller komme på noget nyt. Og der kan det der med at så lave en dans eller improvisere en sang, eller det kan være med til at styrke ens opfattelse af, hvad det vil sige at være kreativ.